Hej, det her er en video for CrossFitters, som du kan bruge efter du har trænet, eller i løbet af ugen til at få strukket dine muskler ud. Men kom om på ryggen og lig. Så tag din arme ud til siden, håndfladerne opad, løft knæene ind mod brystet, løft hofterne en smule mod venstre, og drop begge knæ mod højre, og twist. Og her er det vigtigt, at du sørger for at holde dit venstre skulderhoved nede i yogamåtten. Og hvis dit venstre skulderhoved begynder at løfte, kan du eventuelt tage knæene en lille smule tilbage mod midten. Så du tillader hele din rygsøjle op i twistet. Drej hovedet mod venstre. Brug din indånding til at forlænge, og din udånding til at twiste. På din næste indånding, kom tilbage til midten. Drop begge knæ mod venstre. Og drej hovedet mod højre. Igen på den her side. Sørg for at holde dit højre skulderhoved nede i yogamåtten. Og så juster med benene, så du får længde på ryggen. Indånding forlæng. Og udånding twist. Så på din næste indånding, kom tilbage til midten, træk knæene ind mod brystet igen. Så tag begge arme på indersiden af dine ben, og så tag den fat i dine skinneben, ankler eller ydersiden af fødderne. Men sørg for, at du kan holde lænden i ryggen og skuldrene ned mod måtten. Så du får længde på ryggen samtidig med, at du ligger her. Og igen, så kan det også godt være, at du skal justere og enten tage fat i anklerne eller tage fat i skinnebenene. Men gør din lår tunge her, så de kommer ned i retningen af brystkassen. Så du løsner op her i bagsiden af lårene, op i ballemusklerne. Så slip benene, træk knæene ind mod brystet igen, kom ind i neutral, og så rock fra side til side, og løsne op i lænden, og løsne op i rygsøjlen. Og så kryds anklerne, kom hele vejen op, og så stil dig her på toppen af din yogamåt. Placer fødderne i hoftehviddes bredde. Løft op gennem brystet og sænk skuldrene væk fra ørerne. Så lad dine hænder møde hinanden foran hjertet. Tag en indånding og en udånding gennem næsen. På din næste indånding løfter du armene højt op mod loftet. Og på din udånding fold fra hofterne og ned over dine ben. Og det er helt okay at have en lille mikrobøjning her i dine ben, for at tage det ud af dine hasemuskler. Så du tillader dine hasemuskler at give slip. Så fold ind her. Indånding, løft halvvejs op. Brug skinnebenene til at løfte dig fremad, til at forlænge det på rygsøjlen. Og på en udånding fold. Indånding, løft halvvejs op. Og på en udånding fold. En gang til, indånding halvvejs op. På din næste udånding, bøj knæene, placer hænderne, og så træd tilbage til planken. Her i planken, der sørg for at presse i hælene, så du får længde på ryggen. Kig fremad,
Og så forestil dig, at du skal smile med dit kravben. Så åbn op foran, pres i hælene. Tag en indånding. Op på din udånding, albuen ind til kroppen. Sænk hele vejen ned. Toppen af tæerne ned mod måtten. Placer hænderne ved siden af brystet. Spred hele hånden. Og så løft langsomt op. Lad hovedet hænge, så undgå at løfte hovedet op og pres på nakken, men lad blot hovedet hænge. Op på en udånding, sænk. Vi tager et par stykker mere af dem her for at varme rygsøjlen op. Indånding, løft. Udånding, sænk. Indånding, løft. Slap af i skuldrene. Albuerne ind til kroppen. Udånding, sænk. Og en mere. Indånding, løft. Og udånding, sænk. Bøj tæerne under. Placer hænderne og pres i hænderne på en indånding. Kom op til planken. Og på en udånding. Kom ind i down dog. Så find din down dog her, eller dit omvendte V. Placer fødderne i hoftehvides bredde. Kig tilbage mod hælene. Sørg for, at hælene forsvinder bag ved tæerne, så dine fødder er parallelle. Det er også helt okay her, hvis du har en lille bøjning i din knæ, hvis det føles bedre. Spred alle 10 fingre, så du aktiverer hele hånden, så du kan stemme hele håndfladen ned i måtten. Og så lad være med at tænke så meget på, om hælene kommer ned i måtten. Det er slet ikke det, det drejer sig om. Men sørg for, at du kan slappe af i hovedet og i nakken. Og så drej hovedet her fra side til side. Og op og ned. Og så tag din overarm og roter indad mod hinanden. Så armene roterer indad, så du kan få bredde på bagsiden af ryggen. På din næste indånding, løft hælene højt op, bøj knæene, kig fremad og træd op mod toppen af måtten. Placer fødderne i hoftehvides bredde, bøj knæene godt, så du kan sænke ned, og placer maven ned på lårene. Så lad hovedet og nakken hænge her. Stræk hænderne op over hovedet, armene op over hovedet, fold hænderne bag på ryggen, og så begynd langsomt at strække armene ud. Men sørg for at lade hovedet og nakken slappe af. Vi arbejder her på at strække skuldrene ud og åbne op foran i brystet. Men lad maven hvile på din lår, så lænden kan give slip. Tag en indånding mere. Og på din udånding slip hænderne, og lad hænderne hænge ned mod gulvet. Så tager du fat i modsat albue. Bøjer ned i knæene igen. Ryst hovedet fra side til side. Op og ned. Så løfter du hænderne op over hovedet igen. Og så folder hænderne den modsatte vej. Begynd at strække armene ud. Og stræk hænderne op over hovedet. Slip hænderne igen. Placer hænderne ned ad måtten. Og stræk langsomt begge ben ud. Indånding, løft halvvejs op. Kig fremad. Og på en udånding, bøj knæene. Placer hænderne og træd tilbage til planken. Pres i hælene. Løft brystet frem. Indånding her. Udånding, sænk hele vejen ned. Indånding, løft op til kobra. Og på en udånding, tilbage til down dog.
På din næste indånding, løft det højre ben op mod loftet. Bøj dit højre knæ og træk hælen så langt ind mod bagdelen som muligt. Og så send højre hæl over mod venstre skulder. Og åbn op i højre hofte. Så stræk højre ben ud igen og placer foden ned. Indånding, løft venstre ben op. Bøj knæet, træk hælen ind mod ballen. Og send venstre hæl over mod højre skulder. Og åbn op i venstre hofte. Stræk venstre ben ud igen og placer foden ned. Gå så hænderne ud i måttehviles bredde og fødderne ud i måttehviles bredde. Så du er stadigvæk i din down dog her. Blot i bredstående. Så fører du vægten over i højre hånd. Løfter venstre hånd op og træk venstre hånd over mod ydersiden af venstre ben. Af højre ben. Og så twist mod højre. Så pres brystet ud mellem højre arm og højre ben. Åbn op mod højre. Indånding. Placer venstre hånd tilbage igen. Indånding mere. På din udånding send vægten over i venstre hånd. Løft højre hånd op. Og tag højre hånd til ydersiden af venstre ben. Skub brystet ud mellem venstre arm og venstre ben. Og åbn op mod venstre. Indånding mere. Og på en udånding placer højre hånd tilbage til toppen af måtten. Tag fødderne ind tilbage i hoftehviles bredde. På en indånding placer begge knæ ned i måtten. Toppen af fødderne ned med måtten. Sørg for at dine hofter er direkte over dine knæ. Så placerer du dine albuer ned i måtten. Og så placerer du panden ned med måtten. Hænderne går op over hovedet, håndfladerne mod hinanden. Og så smelt brystet ned med måtten. Så vi arbejder her på at strække toppen af overarmen ud. Og hvis du ikke rigtig kan finde et sted, hvor du kan mærke et stræk, kan du arbejde lidt mere på at skubbe brystet ned mod måtten. Variere stillingen her, hvor armene står i. Juster eventuelt albuerne, ryk albuerne tilbage eller længere frem, så du får større afstand mellem knæ og albuer. På din næste indånding kommer du op igen, og så kommer op på alle fire. Placer hænderne i skulderhviles bredde, så hælen af hånden er direkte under skulderen. På en indånding svej i ryggen, kig opad. Og på en udånding pres i hænderne, kig ind mod navlen, spred skulderbladene fra hinanden. Indånding svej, kig op. Og en udånding pres i hænderne, kig ind mod navlen, spred skulderbladene fra hinanden. Du må gerne overdrive her. Så på den næste indånding kommer du tilbage til neutral ryg. Løfter højre arm op ud til siden. Og så fletter du højre arm ind under venstre arm og placerer højre skulder ned. Placer venstre hånd ud foran dig ved siden af hovedet.
Så du får et langt stræk her i højre skulder, samtidig med at du åbner brystet op mod venstre. På din næste indånding, før vægten over i venstre hånd. Løft op. Tilbage til hænderne i skulderhviles bredde. Indånding, løft venstre arm op og ud til siden. Og så flyt venstre arm under højre. Placer venstre skulder ned. Og løft højre albue op. For en indånding, så er vægten over i højre hånd. Løft op igen. Op på alle fire. Bøj tæerne under. Send hofterne tilbage. Og kom tilbage til down dog. På en indånding, løft højt op på tæerne. Bøj knæene, kig fremad og træd op mod toppen af bunden. Indånding, løft halvvejs op. Og på en udånding, fold. Indånding, løft hele vejen op. Hænderne med op over hovedet. Og når hænderne rører hinanden, så fold direkte ind. Indånding halvvejs op. Og på en udånding, bøj knæene, placer hænderne og træd tilbage til planken. Indånding i planken. Udånding, sænk hele vejen ned. Toppen af fødderne ned mod måtten. Hænderne ned langs siden. Fold hænderne bag på ryggen. Så løft skulderhovederne op for måtten. Pres toppen af fødderne ned mod måtten. Og så begynd at løfte hænderne op og ned mod hælene. Og så løft langsomt hovedet op. Toppen af fødderne bliver nede i måtten. Og så på en udånding sænk. Fold hænderne modsatte vej. Løft skuldrene op. Løft hænderne op og ned mod hælene. Og så løft panden op. Og på en udånding sænk. Så stræk venstre arm ud mod siden. Med håndfladen opad. Og så rul over på venstre side. Brug højre hånd til at presse ned i måtten. Du kan eventuelt placere din højre fod bag ved dig. Så du ligger mere eller mindre på siden nu. Så rul tilbage gennem midten. Stræk højre arm ud til siden, håndfladen opad. Placer venstre hånd ved siden af dig. Og rul over på højre side. Igen her kan du placere venstre fod bag ved dig, hvis du skal have lidt mere styrke på. Og kom lidt længere ind i muskellagene i dine højre skulder. Så tag en indånding mere. Rul tilbage gennem midten. Placer hænderne ved siden af brystet. Løft op til kobra. Og på en udånding sænk. Indånding løft op til kobra. Og på en udånding tilbage til down dog. Så tag en indånding gennem næsen. Og en udånding gennem munden. På din næste indånding placerer du begge knæ ned ad måtten. Kom tilbage og sid på din skinneben. Vi skal have løsnet lidt op her i vores underarm.
Så det foregår på den måde, at du placerer højre arm her parallelt med toppen af måtten. Toppen af armen ned mod måtten. Håndfladen opad. Venstre arm lidt længere op end højre. Så placerer du højre knæ, og så venstre knæ ovenpå underarmen. Se om du kan have så meget vægt i venstre hånd, at du kan løfte knæene op, så du på den måde kan justere, og så vælge selv, hvor meget vægt du vil have ned mod underarmen. Se om du kan undgå at knuge hænderne sammen, men lad håndfladen være åben. Og se om du kan give slip. Jo mere du kan lade musklerne slappe af, jo mere kan de åbnes op, og jo dybere kan vi komme ind i dem. På din næste indånding, løft knæene op, tilbage. Så placerer du venstre underarm mod toppen af måtten, parallelt mod toppen af måtten. Og så placerer du knæene op på venstre underarm. Og så juster mængden af vægten her med din højre hånd. Løft knæene op igen. Kom tilbage på din skinneben. Sæt dig tilbage. Hvis du har en pude eller noget, kan du også placere den her mellem dine skinneben, hvis det er for meget at sidde sådan her. Så strækker du højre arm op. Placer venstre hånd ned mellem skulderbladene. Brug din venstre arm til at presse hånden længere ned mellem skulderbladene. Så tager du venstre arm op og bagved, og så får du fat på højre hånd. Hvis det er totalt umuligt, kan du eventuelt tage et bælte, en trøje, og så placere her imellem hænderne. Så åbn op her, og mærk det her lange stræk på bagsiden af overarmen. Så slip den venstre hånd. Stræk begge arme op mod loftet. Bøj venstre hånd, eller venstre arm ned mellem skulderbladene. Juster med den højre. Bøj højre arm bagved dig, og så tag fat i venstre. Slip højre arm. Og så stræk begge arme ud foran dig. Bøj højre arm ovenover den venstre. Og så få håndfladerne mod hinanden. Løft op i albuerne. Samtidig med at du løfter op gennem brystet. Slip armene, skift side, venstre albue ovenover den højre, håndfladerne mod hinanden, løft op i albuerne. På den næste indånding, slip hænderne, stræk armene op over hovedet. Og tag armene ned langs siden, placer hænderne og kom tilbage til down dog.
På en indånding løft hælene højt op, bøj knæene, kig fremad og træd op mod toppen af munden. Indånding løft halvvejs op, og på en indånding eller udånding fold ind. Indånding halvvejs op, og på en udånding fold. De næste indånding tager dig hele vejen op, hænderne op over hovedet, og på en udånding hænderne til hjertet. Så bøj knæene her, placer højre ben over venstre, som hvis du sad i en stol. Grib fat med din højre fod omkring din venstre ankel. Bøj knæene og sæt dig tilbage. Så placer venstre hånd eller venstre albue ovenover højre. Håndfladerne mod hinanden, som da vi lå ned før. Eller da vi sad ned. Sænk ned her. Så vi arbejder både på at strække skuldrene ud, men også at få strukket anklerne ud. Og så lave et decompress i lårene. På den næste indånding, slip hænderne, slip din venstre ankel, stræk begge ben ud, indånding, løft armene op, og på en udånding fold. Indånding halvvejs op, og på en udånding fold. Næste indånding, kom hele vejen op, hænderne op over hovedet, og på en udånding hænderne til hjertet. Løft venstre ben op, fang bagsiden af højre ben. Sæt dig ned her. Løft højre albue ovenover venstre, håndfladerne mod hinanden. Sænk ned i højre ben. Løft op i albuerne. Indånding, slip hænderne. Slip benet. Placer begge fødder ned. Indånding, løft. Og udånding, fold. Indånding halvvejs op. Og på en udånding, bøj knæene. Placer hænderne og træd tilbage til planken. Indånding i planken. Udånding, sænk hele vejen ned. Indånding, løft op til kobra. Og på en udånding tilbage til down dog. Indånding, løft højre ben op. Og på en udånding, træd højre fod op mellem hænderne. Venstre knæ i. Løft op og placer begge hænder oven på højre lår. Så sænk venstre hoftebøjer ned mod måtten. Så vi kan få strukket lårmusklen og hoftebøjerne ud. Men undgå hæng i lænden, så løft op gennem hjertet, samtidig med at du aktiverer dit core. På din næste indånding kommer du op igen. Send hofterne tilbage, og så stræk højre ben ud. Sørg for, at hofterne er direkte over dit venstre knæ. Flex din højre fod. Indånding, løft, og skyd ryggen ud af lænden. Forlæng det på ryggen, og så på din udånding fold over dit højre ben. Hvis du er hypermobil og har en tendens til at overbøje og overstrække din led, så har jeg en lille mikrobøjning her i dit højre knæ. På det næste indånding, løft op igen. Placer din højre fod ned i måtten. Løft op på tæerne på højre fod. Placer begge hænder på indersiden af din højre fod, så ryk foden en lille smule mod højre. Igen sænk hoftebøjerne ned mod måtten. Kram dit højre knæ ind mod højre skulder. Så kig fremad, forlæng det på ryggen. Så flyt vægten over i venstre hånd,
Løft højre arm op. Placer højre arm på højre hånd på højre lår. Pres i låret. Rul over på ydersiden af din højre fod, så du kan åbne op i højre hofte. Samtidig med at du sænker venstre hoftebøjer ned mod gulvet. Så placer højre fod ned igen. Begge hænder på indersiden af højre fod. Venstre knæ ned. Toppen af foden ned mod måtten. Igen. Rul over på. Tag fat med højre hånd på venstre lår. Så løft venstre fod op. Og se om du kan få fat i indersiden af din venstre fod. Sænk igen venstre hoftebøjer ned mod måtten. Rul over på ydersiden af højre. Og åbn op mod højre side. Nu kommer vi lidt dybere ind i vores hoftebøjer. Så se om du kan slappe af og lade musklen åbne op. På en indånding slip din venstre fod. Kom tilbage til midten. Placer højre fod ned igen. Løft op på tæerne på din venstre fod. Placer underarmene i, hvis du vil have et lidt dybere stræk. Kig fremad. Eller i det mindste lige her foran fingrene. Løft op på hænderne igen. Og så send højre fod tilbage. Stræk det højre ben ud. Ryst benet. Og placer højre fod ned igen. Tag en indånding gennem næsen. Og en udånding gennem munden. Indånding, løft venstre ben op. Og på en udånding placer venstre fod op mellem hænderne. Højre knæ i. Løft op. Placer begge hænder på toppen af venstre lår. Sænk højre hoftebøjer ned mod måtten. Så undgå at kollapse ned i lænden. Så løft op gennem dit kår. Og op gennem brystet. Sænk skuldrene. Så løft hele vejen op. Send hofterne tilbage. Stræk venstre ben ud. Igen højre hofte over højre knæ. Indånding løft op. Løft ryggen ud af lænden. Og på en udånding fold ind. Så igen for at justere. Hvis du overstrækker i dit venstre ben, så have en lille bøjning i benet. Flex den venstre fod. På en indånding løft op. Placer venstre fod ned igen. Løft op på tæerne på din højre fod. Ryk venstre fod over mod venstre, så du kan have begge hænder på indersiden af venstre fod. Pres i hælen. Kig fremad. Igen sænk højre hoftebøjer ned mod måtten, samtidig med at du krammer dit venstre knæ ind mod venstre skulder. Så placer vægten over i højre hånd. Løft venstre hånd op og placer venstre hånd på dit venstre lår. Rul over på ydersiden af venstre fod. Og brug den venstre hånd til at presse i låret, så du åbner op i venstre hofte. Bliv med at presse i højre hæl,
så du holder længde på dit højre ben. Indånding, løft op tilbage til midten. Placer venstre fod ned. Placer højre knæ ned i måtten. Og så ruller du igen over på ydersiden af venstre fod. Bøj det højre knæ og tag fat i indersiden af højre fod. Løft op gennem brystet og åbn op mod venstre. Samtidig med at du sænker højre hoftebøjer ned mod måtten. Så vi arbejder her kontinuerligt med venstre hofte og højre hoftebøjer. Slip din højre fod. Placer foden ned med måtten igen. Kom over på venstre fod. Løft op i højre knæ, så du er på tæerne på højre fod. Og så kan du placere underarmene ned. Igen kig fremad, eller lige foran fingerspidserne. Så løft op på begge hænder. Og sving venstre ben tilbage og op. Ryst benet. Og placer venstre fod ned. På en indånding løft højre ben op. Og på en udånding placer højre knæ op mod højre håndled. Sørg for at flex din højre fod. Det må på intet tidspunkt gøre ondt eller på anden måde pres i dit knæ her. Så sørg for at flex foden, når du har knæet og benet ind i en meget, meget stram vinkel, som vi har her. Så løft op gennem hjertet. Du kan enten blive her, eller du kan folde over dit højre ben. Hvis du har en blok eller et tæppe eller noget, så placer det her under panden, hvis du ikke kan nå hele vejen ned. Og se om du kan give slip på musklerne her i hoften. Og tillade musklerne at åbne op. Så du kan komme dybere ind i muskellagene. På din næste indånding løfter du op igen. Og hvis du vil have en lille smule mere på, du kan enten blive her, eller hvis du vil komme lidt dybere ind i venstre hoftebøjer, kan du bøje det venstre ben, placere højre hånd foran dig, og tage fat omkring indersiden af din venstre fod. Slip venstre fod igen. Løft venstre knæ op. Og send højre ben tilbage. Ryst benet ud. Og placer foden ned. I en ånding løft venstre ben op. Og på en udånding træk venstre knæ op mod venstre håndled. Flex den venstre fod. På en indånding løft. Og på en udånding fold over venstre ben. Find noget at hvile panden imod. Slap af i skuldrene.
På din næste indånding kommer du op, tilbage gennem midten. Enten kan det blive her, eller du kan bøje dit højre knæ, tage fat omkring indersiden af højre fod, og træk højre hæl ind mod højre lår. Giv slip på din højre fod, tilbage gennem midten, løft højre knæ op, og send venstre ben tilbage. Placer begge fødder ned i måtten. Tag en indånding mere. På din næste udånding, løft hælene højt op, bøj knæene, træd op mod toppen af måtten. Indånding, løft halvvejs op, og på en udånding fold. På din næste indånding, bøj knæene, og så sæt dig tilbage i chair pose. Løft tæerne op, kig ned mod tæerne. Sørg for, at du kan se alle 10 tæer. Så tænk ikke på, hvor dybt du kommer ned her, men mere om din allignment. Og så kip halebenet ned mod måtten. Træk de nederste ribben ind, så du aktiverer dit core. Løft op gennem armene. Sænk skuldrene. Tag en indånding mere. På din udånding sænk ned en lille smule dybere. Og lidt dybere. Og dybere. Og kom hele vejen ned. Og op på ryggen og læg. Træk knæene ind mod brystet. Og rul her fra side til side. Så kryds venstre ben over det højre. Løft hofterne op over mod venstre. Og drop begge knæ over mod højre. Og hvis den her twist-variation er lidt for intens, kan du tage den, vi tog i starten af timen, i starten af klassen. Drej hovedet mod venstre. Og twist. På din næste indånding, bring begge knæ tilbage mod midten. Kom ind i neutral, så træk knæene ind mod brystet. Kryds højre ben over venstre. Løft hofterne op over mod højre. Og drop begge knæ mod venstre. Drej hovedet mod højre. Og twist. På din næste indånding bringer du begge knæ tilbage gennem midten. Knæene ind mod brystet den sidste gang. Giv slip på benene. Stræk begge ben ud. Stræk armen ud til siden. Lad fødderne falde ud til hver sin side. Så du løfter op i lænden. Lad håndfladerne vende opad. Og så løft skulderbladene op og ned langs rygsøjlen, så du får hvide foran på brystet. Så løft hofterne op og træk halebenet ned mod hælene. Så tag en sidste dyb vejrtrækning ind gennem næsen. Og en udånding gennem munden. Så giv slip på din vejrtrækning indad gennem næsen. Lad din vejrtrækning være naturlig. Lad din øjenlåg blive tunge. Åbn munden en lille smule, så du giver din vejrtrækning fri passage. Lad tungen falde ned i bunden af munden, så du kan slappe af i dine kæber. Ned gennem halsen. Slap af dine skuldre.
Mærk, hvordan du fortsætter ned gennem armene til dine fingerspidser. Ned gennem maven, i hofterne, gennem begge ben. Og til sidst ned til din tær. Shavasana. Du er meget velkommen til at blive liggende lidt længere i Shavasana. Ellers så rulle over på højre side. Og pres forsigtigt dig selv op til en behagelig sidestilling. Benene over kors. Lad blot øjnene være lukkede. Så sæt dig op rank. Løft op gennem hjertet. Sænk skuldrene. Så lad hænderne møde hinanden foran hjertet. Bøj hovedet i taknemmelighed. Så lad dine læber krybe op i et smil. Og tag det her smil med dig, når du træder af din yogamåtte og ud gennem din uge. Namaste. Tak for nu.